Hej bloggen. Her er jeg med min anden videoblog nogensinde. Jeg havde skrevet ind på bloggen, hvad I læsere synes, jeg skulle fortælle jer om. Hvor Malou hun så var den hurtige eller heldige vinder af at skrive fast. Og hun synes, jeg skulle fortælle jer om min by. Jeg tænker sådan lidt, min by, den er virkelig kedelig. Jeg synes ikke, der er ret noget at fortælle om den. Altså jo, selvfølgelig det er en fantastisk dejlig by at bo i. Men nogle gange så tænker man også bare, fuck, hvorfor bor jeg herude? Men hvis min bedste veninde lige vil vise jer vandet, så kan I jo se, hvor dejligt vandet det er. Den her strand, det er nok den, vi bruger allermest herude, tror jeg. Jo, det er den, vi bruger allermest herude. Om sommeren selvfølgelig. Og dem, der bader om vinteren, de bader jo nok også nu. Det tror jeg, der er på. Så jeg valgte at sige, at jeg vil gerne fortælle jer om min weekend i den her video. Jo, hvad jeg skal lave weekenden. Jeg skal være sammen med min bedste veninde i aften. Hej, de kan. Hvor vi skal se en film på 3,5 men filmen den handler om Hitler. Det var måske ikke lige den film, man måske lige ville vælge, når man var 15 at se. Men ja, vi har et projekt i historie, hvor vi skal skrive om Hitler og 2. verdenskrig. Au, igen. Au! Au! Det kommer jeg ud af. Og i morgen regner jeg også stærkt med at skal være som en bedste veninde, hvor min fars onkel kommer ud og fortæller os en masse om krigen. Ikke fordi det interesserer mig særlig meget, men ja, det bare jeg får en dejlig karakter i historie, så er jeg tilfreds. Og så på søndag, så tror jeg skal have lavet noget tysk. Lortefag. Virkelig, jeg kan virkelig ikke fordrage tysk, men whatever. Hvis min bedste veninde er med på den, så regner jeg stærkt med at lave en videoblog i morgen eller på søndag. Hvis jeg er heldig. Jeg har fortalt jer meget om en, der hedder Michael inde på bloggen. Mange har nok fået spat af mig, fordi jeg har skrevet så meget om ham. Men det får I nok også en ende på. Desværre. For jeg kan sådan mærke på det, at mig og Michael kun skal være venner. Men jeg håber i hvert fald, at måske at vi kan få noget på et senere tidspunkt, når vi måske bliver lidt ældre, eller. Men jeg synes bare, at den afstand, der er mellem os, den er måske for lang. Som man også siger herude, der er mange fisk i vandet. Og ja, selvfølgelig er det helt vildt skuffet over, at jeg nok ikke skal have noget med Michael. Men jeg har altså lidt. Det var så det. Men jeg håber stadig. Jeg har et lille håb nu om, at jeg kan få et eller andet med ham igen. Jeg håber. Jeg krydser fingre. Men jeg har en gruppe, jeg synes, I skulle prøve at lytte til, hvis I ikke allerede gør det. Eller jeg har faktisk 2, tror jeg. Jeg fortæller om den ene i dag, og så fortæller jeg om den anden i morgen. Gruppen hedder Noah. N-O-A-H, tror jeg det er, de staves. Jeg synes virkelig, at de skal gøre et forsøg at gå ind og like deres Facebook-side, og gå ind og høre deres første single på YouTube. Den hedder Noah. Haft alt.
sang har i hvert fald betydet lidt for mig. Jeg har måske bare fortolket den på en anden måde. Men hvis I vil vide, hvad jeg har fortolket den over, så må I lige skrive en kommentar ind, eller en privat besked ind på bloggen, så skal jeg nok fortælle jer om det. Men jeg synes ikke, jeg gider at fortælle jer alle sammen om det. Men en rigtig fantastisk sang, hvis det er, man er lidt ked af det. Her til sidst, så vil jeg lige sige, at mig og Malou og mig er rigtig glade for, at jeg som altid er inde på bloggen og altid følger med på bloggen. Det betyder virkelig meget for os. Rigtig, rigtig meget. Og ja, lyt til Nora Haftalt. Det var det, jeg vil sige for det. Jeg håber at lave en morgen eller på søndag. Men I må have en dejlig aften. Hej hej bloggen.